Danmarks dejlige, skønne øer, I tilgiver mig nok, jeg har valgt. Vi starter vores Bornholmertur her den 5. juli 1992. Klokken er kvarter over 5. Vi er hos bageren og klar til at køre til Stenland. Bilen er tæt pakket, og nu går turen mod Dragør. Vi er kommet til Dragør og holder i kø for at komme ombord på færgen mod Lemhavn. Dine piger er så kønne, lige fra Sandvig til Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak til ferieglæderne. Vi nærmer os Lemhavn og gør klar til køreturen frem mod Ystad. Fra naturen fået en helt uvurderlig gevinst. Og her på færgehavnen i Ystad er der igen lidt ventetid, før vi kører ombord i hurtigfærgen mod Rønne. Jo, nu kører vi. Fra Rønne triller vi stille og roligt mod nord, og via Hasle når vi hurtigt frem til Allinge. Desværre er vores værelser ikke klar til overdragelse endnu, så vi kører til Allinge Havn og finder et røgeri, hvor vi indtager en hyggelig frokost. Så er vi fremme ved feriekomplekset Hotel Storlykke. Der er tale om et kæmpestort rækkehuskompleks bestående af bygninger i gule teglsten. Det ser sådan her ud. Så er vi kommet til vores værelser. Det vigtigste, det er gårdhaven. Den finder vi herude, og der er adgang via en havelåge, som ses her. Så er der indgangen herover, og vi kommer ind i et kombineret køkken- og stueområde her. Der er så badesektion her, og soveværelse herude. Vind og vind mine øjne til, for jeg finder, hvis jeg farer vild. Solskin søger i bil, står søger på duften, hvor er det sind. Vi har indrettet fælles terrasse i det midterste af vores tre huse. Bornholm, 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 hyggen her i Østersø. Mit Bornholm, dine piger er så kønne, lige fra Sandby til Nexø og Rønne. Bornholm, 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 tak til ferie, glemmer vi kæm. Bornholm, vi vil mødes igen. Danmarks kortet har jeg studeret, og jeg må indrømme, at pladsen og helt op i hjørnet sat. Bornholm, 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 du er min dejlige ferie. Og så er middagen ved at være rigget op her til den første spisning på Hotel Storlykke. Og pizzaer er under afhentning. Første gang. Tak til ferie.
fandt på, at vi skulle have pizza. Så er vi klar til første middag her. Den bestod af 8 forskellige pizzaer. I dag, på vores første egentlige feriedag, tager vi efter morgenmad afsted mod det lille fiskeleje Vagt. Fiskelejet er måske mere kendt for sit store gamle granitbrud, som har leveret sten og materialer igennem mange, mange år. Det har været hårdt arbejde, og der er sket adskillige ulykker igennem tiderne på det store granitbrud. Og her fra udskibningshavnen, hvor der stadig er livlig aktivitet, går vi en tur ind i selve brudet. Det er dog kun det gamle stenbrud, vi har adgang til, for det nye stenbrud er i fuld aktivitet stadigvæk. Så triller vi de få kilometer mod syd, mod Hasle, hvor vi skal se nærmere på nogle af de berømte bornholmske fiskerøverier. Danmarks dejlige, skønne øer, I tilgiver mig nok, jeg har valgt. Solskinsøen i Østersøen, til daglig så bliver det... Så er vi kommet til Storgade i Grønne. Bornholm, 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 du er min dejlige ferie. Bornholm, Bornholm, Bornholm. I en gade tæt på Store Torv ligger et lille galleri, og her har John udstillet sine malerier fra Bornholm. Tak til ferie, glæder min ven. Bornholm, vi vil mødes igen. Danmark har fra naturen fået en helt uvurderlig gevinst. Fyn og Jylland og Sjælland og Lolland, Falster og så ikke mindst. Bornholm, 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 du er min dejlige ferie. Vi forlader Rønne og kører nogle få kilometer forbi lufthavnen mod syd. Mit Bornholm, dine piger er så kønne. Lige fra Sandby til Mathieu. Det ser ud på Arne og Strand. Tak til ferien. Kommer det sværden her? Og hvad er så min favorit? Det er lige så klippefast som den gode bornholmske granit. Bornholm, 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 du min dejlige fæ. Efter en rolig nat er vi nu her til morgen stået op til det mest pragtfulde sommervejr. Det er blå himmel, og der er ikke en sky på det. Og vi spiser morgenmad på græsplænen. Så er vi klar til afgang her tirsdag morgen. Vi skal hamre rundt til fods. Efter en kort tur stopper vi ved Massebakke. Her skal vi se på de berømte helleristninger. Helleristninger er en arkeologisk betegnelse for billeder af mennesker, dyr og genstande af mere eller mindre abstrakt type, som er hugget, skåret eller slebet ind i bjergsider eller stenflader. Det er en forstenet DNA.
Og her et kig ind over Allinge, lige før vores egentlige vandrerute på ca. 7 km rundt om Hammerknuden begynder. Så er vi kommet til Hammer Oldefyr. Det ser ud som, der er lagt vejspæringer ud her, men vi må forsøge at forsere. Salomons kapel er fra ca. 1300-tallet. Kapellet blev bygget som et sted, hvor pilgrimme kunne være i ly, når de alligevel skulle til den hellige kilde, der ligger lige i nærheden. Alle de bolde. Kørt til Rø flyveplads for at forhøre os om mulighederne for en rundflyvning over Bornholm. Mod at betale 500 kroner lykkedes det.
Så er vi klar til afgang her fra Storlykke, og første besøg mod det sydlige Bornholm er Døndalen. Døndalen er en sprækkedal, som ligger lidt vest for Gudhjem. I selve dalen løber Døndaleåen, hvor Døndals faldet med et fald på op mod 20 meter er Danmarks største vandfald. Vi triller stille og roligt videre mod syd og når snart frem til Svaneke, hvor Kim og Charlotte spenderer formiddagsdrink. Snorebæk er en lille, hyggelig fiskerby, og havnen ligger for enden af en mole. Det er en øhavn, og det skyldes jo simpelthen, at man derved undgår, at havnen kan sande til. Og i nærheden ligger den fine Balkastrand og de gamle silderøgerier. Det er tid til en is her i Snorebæk, inden vi kører de få kilometer frem mod Dueøjet. Her finder vi efter lidt søen i plantagen en parkeringsplads og pakker vores omfangsrige bagage ud og spacerer mod den flotte, store, sydlige strand. Efter en herlig dag med masser af sol, vind, strand og sand, er vi nu igen tilbage på Storlykke. Og her skal vi til at indtage ugens gourmetmiddag, og forretten er i fuld gang. Det hele har faktisk kun taget en halv time at række til. Så opvask en gang, og middagen er overstået. I'll be yours until the end. Her torsdag formiddag har vi besluttet os for at besøge Hammershus, den kendte borgruin på Hammerknuden på Nordbornholm. Hammershus er oprindeligt påbegyndt omkring år 1200. Den er anlagt på en 74 meter høj klippe og fylder med sine forborg et areal på henved 35.000 kvadratmeter. Ringmurene har en længde på samlet ca. 750 meter. I det nordvestlige hjørne finder man en dam, som kan have forsynet slottet med fersk vand. Og mod havet er der stejle klipper, og til de andre sider er den vanskelig passabel. Selve den store, firkantede borgkonstruktion i centrum af borgen, Manteltårnet, blev opført af Bernt Knop, som også forstærkede fæstningsværkerne omkring 1645. Hvert år besøges Hammershus af ca. 400.000 personer, hvilket gør det til en af landets mest bestøgte turistattraktioner.
er kørt en korte afstand frem til Hammerhavn for at gå ombord i en kystbåd for at nyde udsigten fra havet. Snart er vi igen tilbage på Storlykke, hvor der er eftermiddagshygge. Østerlars Rundkirke, der nu er foran os her, er Bornholms og Danmarks største rundkirke. Kirken er desuden den mest kendte af de fire bornholmske rundkirker, og kirken besøges årligt af ca. 120.000 gæster. Dermed regnes den for at være Bornholms vigtigste seværdighed, eller i hvert fald blandt dem. Kirken er bygget omkring år 1150, og har som de øvrige kirker på Bornholm været anvendt både som kirke og som værn mod fjender fra havet. Det nuværende tag er dog først lagt på langt senere, nemlig i 1744, hvor efter kirken faktisk mistede sin betydning som forsvarsbygning. Udkigstårnet Rytterknægten ligger i Bornholms største skov, Almeningen, og anlægget er med sine 162 meter Bornholms højeste punkt. Lotte? Og vi får lidt at styrke os på her ved foden af udkigstårnet. Før vi kører tilbage mod Storlykke, bliver der tid til en kort spaceretur i Åkirkeby. En del af rejsegruppen ønsker at besøge Christiansø, så vi triller stille og roligt til Svaneke, hvorfra der er både forbindelse til Christiansø og de øvrige småøer, der danner øgruppen Ertholmene. Ertholmene er en øgruppe, der sidder ca. 20 km nordøst for Bornholm. Man kalder dem Ertholmene, fordi øerne er små som ærter. Øgruppen består af to beboede øer, nemlig Christiansø og Frederiksø, samt nogle ubeboede småøer og klippeskær. De to hovedøer er forbundet med ca. 30 meter lang fodgængerbro. Ertholmene er i kraft af deres afsides beliggenhed og beskedne udvikling siden 1800-tallet et enestående dansk kulturarvsmiljø og er en arkitektonisk tidslomme. Ertholmene administreres af Forsvarsministeriet. Selve det vigtige museum på Christiansø ligger i Lilletårn på Frederiksø og fungerer både som egns- og lokal arkiv for Ertholmene. Inden vi igen skal tilbage i båden for at sejle til Svaneke, spacerer vi lidt rundt på øen og får os også en lille opstrammer i form af en kølig øl.
snart er vi igen ombord i båden, og efterfølgende tager vi den korte tur fra Svaneke og frem mod Storlykke, hvor der er fin aftenspisning. Det er blevet sommerferiens sidste dag, og vores udflugt i dag går til Gudhjem. Og vi indleder besøget med en byvandring forbi havnen, og stopper lidt ved det gamle vandrehjem, hvor vi jo boede i 1979. Og her er vi ved solnedgangsstedet, der ligger lige bag havnen. Vi fører løver i vores skjold, med hjerter tæt omsatte, den førte vi fra hele nold. Vi slutter med at bese den gamle mølle i Gudhjem. Det er en tårnmølle, og den angives at være Danmarks største vindmølle med et vingefang på 24 meter. Efter formiddagsudflugten til Gudhjem er vi nu igen tilbage på Storlykke og indtager sommerferiens sidste overdådige frokost. Efter en god nats søvn er det blevet lørdag morgen, og vi har hjemrejsen foran os. Den foregår på samme måde som udrejsen, og snart er vi igen tilbage på Kastebjergvej og kan tømme den godt fyldte Volvo. Tak for en herlig uge på Bornholm.